efterforskningen spidser til. I sidste afsnit mødte vi den suspekte kanin med den udprægede chokoladefetish. Men det viste sig, at påskeharen var uskyldig. Han havde en affære med julemutter, da julemanden forsvandt. Hun er sådan en fræk lille sag, der er begyndt at gå til sukkerpål, efter hendes mand forsvandt. Nogle gaver hun har. Ja. Men i det her afsnit må jeg advare mod stærke billeder. Børn og barnlige sjæle bør forlade stuen nu. Julemandens forsvinden er blevet alvor. De seneste år har den gamle Claus effektiviseret gaveproduktionen. Han har introduceret automatiseret indpakning og sløjfebinderi, og meget legetøj produceres i dag i Kina. For at holde omkostningerne ned. Det har ledt til store afskedigelser af nisser, og utilfredsheden har ulmet længe på Nordpolen. Revolutionen er på bristepunktet. En gruppering i undergrunden har derfor taget til i styrke. Nissebanden er et hårdkogt slæng af gangster, der vil overtage det internationale gavemarked. Vi starter med at besøge Nissebanden, hvor sagen tager en uventet drejning. Velkommen til afsnit 3. Fuck de irriterende, de her briller, mand. Hvem er det? Vi kom. Vi bare... Hvad fanden vil du? Vi kommer for at lave en dokumentar om julemandens forsvinden, hvor vi kommer ind og stiller nogle spørgsmål. Det må jeg kraftedeme ikke, det kan jeg godt fortælle dig. Jamen. Det kan du. Yo! Hey, stik mig lige det der kanal der. Ja, ha! Luffy! Glider ud med gaver i min seng, glæder slaget, og Rudolf får en finger, han kan ikke følge med. Hele verdens marked pakker sløjfer og bånd, lover nissebanden styrer den med hård hånd. Og har du ikke været helt artig i år, så frygt ej i julen, jeg fortæller dig hvorfor. Denne money har en liste, du let kan komme på, bare bring de store lapper, den med penge de kan få. Gaver! Nissebanden de styrer de gaver! Nissebanden laver stærke på gaver! Nissebanden, de styrer de gaver! Til alle gade drenge og ho-ho-ho! Har vi en sort service på Rich Leverer nu? 24-7 og 365. Kan du købe gaver fra vores nissebandestad? Tupac tror ikke på gaverne, giv i kærlighed. Når jeg tror kun på dadlerne, som du betaler med. Så hvis du bestiller, men ingen penge har, så kan du tro, vi kommer med vores bla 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 bla. Gaver! Nissebanden de styrer de gaver. Nissebanden laver stærke på gaver. Luffy slæde spreder gaver. Send dig money, har en liste der kan gaver. På rich og sort service med gaver. Tupac han snakker dørene gaver. Nissebanden de styrer de gaver. Fedt mand. Løs. God musik, mand. Yeah. Fuck, det var fedt. Det er sygt dokumentar. Ah, sygt dokumentar. Stjæl ham der. Det er kamera, mand, der. Hey, du var lidt i kamera igen. Hey. Hvad? Gud, er det ikke hende der? Det er hende der pansersvinet. Hallo, træk godt i stedet. Cinemony out. Det var jo noget at have lavet, at du på.
hørt at nissebanden også ble drept, og det er jo en ren nissemassakre der ute nå. Etter at julemannens forsvinning også ble kjent, så er det jo ikke sånn at alle nisser som går ute skal frykte for livet. Og av den grunn så har jeg valgt å stå frem med et tips. Jeg har nettopp fått noen tips om at det kan være en idé å sjekke ut noen spor bak den gamle havnebygningen, da det kanskje kan hjelpe med den videre etterforskningen. Men jeg vil gjerne være anonym, for jeg har ingenting med dette her å gjøre.